Hej og velkommen til mit tredje indlæg på bloggen. Det handler i dag om, hvilke begrundelser, som man kan fremføre for, at der i undervisningen i multimodale tekster i folkeskolen, hvorfor der skal være et samspil mellem analyse og produktion. Og hvis man læser i Bibelen her, og med Bibelen, der mener jeg jo så Stig Toke Gidsels bog om mediedidaktik, så er det ingen hemmelighed, at de undervisere, som beskæftiger sig med medieundervisning, de siger, at de erfaringer, som eleverne har med medieproduktion, de faktisk er ret værdifulde. Både i sig selv, men fordi de kan en masse andre ting også. Og det er, at de kan være med til at styrke elevernes udtryksfærdigheder og deres kommunikative kompetencer, men så sandelig også deres analytiske færdigheder. Det er beskrevet i bogen her, at selve produktionsprocessen den er fordrende for deres sociale kompetencer. Der vil jeg så lige sige, at uden at jeg kommer ud i en form for ordkløveri, så må forfatteren have brugt ordet forkert, fordi fordrende betyder faktisk, at noget er nødvendigt, men i det her tilfælde må han mene, at det er befordrende, og således se som en styrke. Det vil sige, at i det her tilfælde, så styrker man deres sociale kompetencer, ligesom at de også er motiveret for at producere selv. Det er der så nogle forskere, der er lidt kritiske overfor i forhold til selve det her med at producere. Det er fordi, de siger, at det simpelthen tager for lang tid, og at kvaliteten af outputtet, altså selve produktet eller elevernes produktioner, de er for dårlige. Der er en medieforsker, David Buckingham, som interesserer sig for de forudsætninger og kompetencer, som eleverne har på medieområdet. Og han siger, at dem skal man i langt højere grad gøre brug af. Fordi at eleverne de kender genrerne, og de blander dem, og de finder også ud af, når de selv producerer, hvorfor for eksempel en tv-genre den er lavet eller udformet, som den er. Eller også finder de ud af, når de sidder og redigerer, hvorfor der er klippet, som der er. Og det er det, de lærer rigtig meget af. Der er en model, der hedder zigzag-modellen, og den er udarbejdet af en anden medieforsker, som hedder Birgitte Sufte. Hun kommer med et rigtig godt bud på, hvordan vi som kommende lærere tilrettelægger et medieundervisningsforløb, som både kombinerer produktion og analyse. Og hendes model, den lægger op til det, som der kaldes induktiv undervisning, altså sådan lidt learning by doing, hvor eleverne simpelthen starter med at producere. Og Tufte, hun lægger vægt på, at der er en vekselvirkning imellem produktionen og analysen, simpelthen med det formål, at eleverne udvikler kritisk sans og æstetisk oplevelse. Det sidste jeg vil sige, det er, at det er også rigtig vigtigt, når man har lavet nogle produktionsforløb, at eleverne afslutter med at formulere sig om deres egne produktioner eller om de andres produktioner. Det er simpelthen fordi, de skal opnå det, som vi kalder et begrebsapparat eller en slags forklaringsmodel, som kan kvalificere analyse og dialog omkring filmsprog. Og vi skal som kommende lærere sørge for, at eleverne når fra praksis til teori og begrebsliggørelse, altså at de opnår det, der hedder metasproglig bevidsthed. Det var, hvad jeg vil sige om det.